baby. Hallo. Jeg tror han sover. Han siger ord. Goddag. Au. Han slog mig. Nu skal han have. Han er godt nok stærk. Griner du bare af ham, Sander? Han griner bare af mig. Så kan jeg ikke få dig. Skal jeg få dig? Ja. Au. Det gjorde nas. Godt, Sander. Du fik ham.